Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi noget Fitnote sammen med Sagi og Jesper, og vi forlader lidt med flyene, for det fik vi ikke gjort så meget den dag den kom ud, fordi der var så meget andet spændende, jeg tænker sig. Men ja, vi lollede lidt med dem og mødte en lille bot til sidst, eller bot, ved jeg ikke, en der ikke var så god til spillet, som ja, vi legede lidt med nogle fiskestænger og sådan lidt, og så prøvede hun at betray os og nakke mig, og ja, det er sørgeligt. Men det var meget grineren. Ja, de der fly, de... Altså, hvis man er tre, men vi var tre selvfølgelig, der er de lidt voldsomme. Altså, også selvom de har det her med fuel, så kan de stadig godt være ret strong. Og vi spiller altså i squats og ikke i trios, fordi der var en daily challenge med, at man skulle komme i top 10 i squats med friends. Så derfor gør vi det så for. Men det gjorde ikke rigtig nogen stor forskel. Så ja, yeah. Enjoy the video. Kæft, du kawaii. Se øjnene. For de bare kigger. Ej, hvad? Nej, hvad? Det går ikke. Det kan godt. Ja, fuck, det er creepy. Kan du ikke bare holde øjnene stille? Ah. Ej, det er nærmest det, sådan creepy, jeg gik på. Ah. Det er godt, du ikke ser dansen. Du ser han ikke i øjnene, når du danser in-game. Det er kun i lobbyen. Nej, det går bare skræmme alle andre. Nu er en eller anden der på drugs. Det kunne være noget at vinde. Ja, det kunne vi. Mange gange. Øj, ved du hvad. Nu joiner vi et spil. Og så kommer han lige noget, da vi kommer ind. Okay. Lige ved vi. Okay. Hiv mig i fingeren. Hiv mig i fingeren. Hiv. Wait. What? For det gør det igen. Der er også bare en anden på din skærm. Ja. Det gør du. Jamen, du er godt call. Den var callet. Den var sgu callet. Hvad var callet? Jamen, det er fordi du joinede ikke. Og så sagde Saki, hvis nu lige går ind i et game, så joiner du lige snart vi landet. Og det ja, gjorde okay. Du så. Du får det til at komme hurtigere, det var derfor. Du var mest smart. Mm-hmm. Og det skal jo klares. Vi får faktisk alle sammen et rap ud af det, så... Ja, så man ikke engang kan inspekte. Hvorfor kan man ikke det mere? Det er da virkelig sådan. En gave, du skal da være med at tage den op og prøve at rykke. Undskyld, Jesper, hiv på lige... Du skal pakke den op, okay. Den, når du får den. Jesper, hiv lige. Jeg skal lige se, har du den her emote? Nej. Okay, jeg skal lige se, om der er nogen forskel på... Okay, der er forskel! Kæft, det var fisen, det der Jesper. Prøv at se, når mig og Saki vil gøre det. Okay, det skal jeg lige se. Den er dårlig. Den er meget... Prøv at se, nu, det er med mig og Saki, det her. Prøv at se. Kan du se? Holy shit. Det var sådan... Der var... Ja, det må jeg lige se. Det var... Var der lidt mere? Der var meget mere fyrværkeri. Der var næsten ingen fyrværkeri ved dig, Jesper. Kommer nu. Han hopper ud. Okay. 24. Det er ham, som vi skal nakke. Knocked. Nice. Det kunne godt være, når jeg er en skyder i luften. Det er godt, men der var også en AI-person, som prøvede at skyde en kiste med sin shotgun. Mm-hmm. For den så farlig ud. Okay. Se vores festfyrværkeri, så jeg ikke også. Ej, hvad helvede. Ja, okay, det kan jeg godt se. Ja. Jeg har lyst til at gå derop, og sådan de kommer tæt på, så chok vil være på et af flyene. Det skal jeg. Oh. Det skal jeg lige prøve. Åh, jeg tænkte, der var boogie bomb, så man lige kunne chokke op og så boogie bomb dem alle sammen ud. Okay, så de skal bare væk, når du er. Åbenbart. Ja. Okay. En gave. Ja. Åh. Og det er en dobbelt gave. Oh, kæft, det er en stor gave, du har fået der. Ej, så Jesper, så slår du i vejen, så rammer jeg dig i baghovedet. Hvad er det for noget, det der? Noget teamings. Med modstanderholdet der. Stadig oppe. Han har 105. Ja. Han havde 7 over den ramte 60. Nice. Jeg cracker ham på vingen. Nej, jeg skal væk fra det fly der. Ja. Går også lige ned under. Cracker ham på vingen. Jeg tror, de hoppede af. Ja. Jeg har haft 40 med. Om bolden. Kan ikke bygge her. Han bøtter. Ja. Kan ikke bygge her. Kommer og reboot. Nej, jeg skulle. Nej!
Jeg kaster den ikke der. Sådan. Og der gav. Det var en shotgun. Det er en ramt den ud. Var der en? Der er to. I kan finde en bil eller noget. En gave for en sniper igen. Hvor fanden. Det gør jeg. Hehehe. Åh. Åh. Jamen det var... Skøl, det var ikke meningen. Utroligt, at biler kører bedre på indersiden. Bedre på sand end på det her. Ægtet af. Så der var den swappet, det gør han ikke engang. Nej, jeg er committer. Ja, det var. Okay, så får jeg dem der. Hej. Jeg sætter mig lige på en af... Nej, okay. Så tager jeg på. Dem på vingerne, for de er også faldskærmen. Ja. Okay. En fort og en bok, og så vi bare smækker ned. Prøv lige at give is, når... Kan du nå den her fra, Saki? Ja, ja. Wey. Wey, du kigger den helt... Giver du vej? Ej, nu kommer han igen. Så kom. Wait, der er også en, der skyder noget. Jeg fik ham! Hvordan? Jeg knockede ham mod flyet. Han blev skamlet fløjte. Ja. What? Perfekt. Han ligger der. Jeg tænkte, jeg rammer sikkert propellen, men nu prøver jeg. En vis mand sagde engang, man misser alle de skud, man ikke tager. Yep. Og den vis mand, det er vist Saki MC, hvis jeg husker rigtigt. Holy shit, det er klogt sagt. Altså. Det er det nemlig. Det har så været en af mine gode dage. Ja. Så er der 100%. Go. Også HP. Fuck! Og du efter bare, du lander på os. Sådan. Land på os, kunde. Jamen, jeg skal have min sniper med. Jeg har ikke min sniper. Jeg har været æbler. Det er en RPG, det der. Det rammer ikke. Han er cracket igen. Idiot. Åh nej. Der er vi gode. Men er nok kommet en. Galt, det er svært at se, det der lige skidt udskilt. Ja, what the fuck. Cracked. Cool. Cracked en. Det er ikke engang. Hvor den kommer. Great. Der er en tilbage. X. Okay, vi er klar. Angreb. Han har ramt for det skjold. Jeg har unboxet. Jeg kan ikke finde ud af at tage den fucking ting i form. Der er den. Han er meget liv. Kig mig i øjnene, Jesper. Ej, lad være. Ikke gør det. Det er en fælde. Det passer faktisk meget godt, at nu kan du ikke høre min musik. Men din danssakke, hun tjekker sådan røven hver gang, at der er klokker i den her emote. Det er det altså. Er det ikke langt fra? Okay, hvad er straffen, hvis der er en, der springer tanken i luften? Der er dumme bøder. Jamen, det er det. Det er bare, hvis jeg glider ned af det første år. Det er da svært at komme til. Men jeg kan ikke. Min gider ikke starte. Er min gået i stykker? Har du space ned? Nej, jeg tror ikke på noget. Ud af W. Hvis jeg booster. Sådan der, okay. Fordi boost. Godt, du ikke holdt sat på. Jamen det er det. Rammer jeg ud der. Det gør jeg, okay. Det der, det er den bedste parkering, jeg har derude i dag. Hvordan kommer du ud med det fly der? Nu skal vi en ting gang. Nå, kan du komme ud der? Det satte vi på. Ja. Jeg er en vandmand. Jeg kan komme igennem alt. Skal vi lige have noget våben ind i Steamy måske? Mit movement. Lame. Omvendt. What? Min movement binds er anderledes, når jeg trykker A-drejen til højre. Nej. Get through. Nej, jeg trykker på den forkerte. Oh my god. Hvorfor gør den det? Pukker ud af den og ind af den igen, det gør det. Drej normalt, men nu har den byttet om på S og W. Allerede eliminated. Fuck. Easy, dem. Jeg skal lige ud her. Ej, kom nu, flyv nu bare op, altså. Hvad helvede er det her? Det er heller ikke.
Nej. Rolig, altså. Hvem er det, der har... Hvad skal der fly? Oh my fucking god. Altså, de flyver bare ind i alt, og så gider den ikke komme mit ud af det, ikke? Mit fly er glitch. Jeg kan ikke komme ind i det. Åh, oh, nej. Der er no way, den ikke kan... Du kan ikke køre ind. Den her, sådan altså, sådan hvad? Sådan. Ting, der er one hit. Sådan der. Hvad er Jesper, Det er ja. Sgu ikke fly, det der, Jesper. Nej, men det kunne ikke vendes der andet. Ah. Så må du få et lift hen til en anden flybase. Ja. Og godt med at komme i top 10, kan man sige, hvis vi, når vi ikke rigtig ser folk, og vi bare... Man løber nogen dernede, men jeg ved ikke, om vi skulle tjekke... Vi skal lige have et nyt fly. Vi skal have et fly mere. De ser os ikke. Nej. Det er sådan to frosne fisk. Okay. Angry! Åh nej. Okay. Der er nogen, der rebooter. Åh nej. Det kan I godt glemme alt om. Ja, det kunne de ikke. Er der crack kommet dernede på tankstationen? Han er ram. Han springer snart, den er der. Du er i stykker. Er du ude? Ja, de er begge to ude. Han er en, der ramte med vingen. Sådan. Åh, oh, wow. Vi flyer ikke meget lige ude. Midt her, 800. Jeg skifter lige fly her. Okay. Han er knocket. Nice. AI's slap af. Er de døde? Nice. Sådan. Kæft, et luftangreb. Ej, AI's rammer mig. Ja, de rammer virkelig godt. Kæft, ens. Okay. De burde også lave ligesom en benzindunk, så burde de lave sådan en værktøjskasse, man kan bruge til at reparere ting. Mit fly er... Ja. Der er måske et nyt derop. Det er også det, men jeg skal jo... Hvad f... Ja, jeg henter et nyt. Du må ikke købe den der shotgun. Jeg skal se, hvad den koster. Til de sidste tre om... Altså, hvorfor er det mit fly gerne vil humpe træer lige pludselig? Altså... Kan du ikke bare flyve? Og der er en dunk hernede, der er helt i. Sådan, jeg lige tankede en hel dunk op igen. Hvor kønne er han efter? Ja, den 31. De der AI's, de rammer mig fandme. De... Fik ham! Nice! Ej, de der AI's. Ja, de rammer vold. Altså, helt ærligt. Jeg hovedet på ham. Ja, jeg... De ramte ham på mig, det. Tre, jeg kæmper med her. Nå, wait. Yeah. Sådan! Jeg tror, jeg er den dårligste. Okay, jeg skal have skin på. Jeg skal lige ud og fra det hele. Alle mine kældes. Jeg fik fire kældes, og alle sammen er fra flyet. Jeg fik med vores. Jeg dræbte simpelthen så mange træer, men det fungerer det slet ikke. Nå, jeg sagde ikke ud, lavet. Skal vi have den lame her? Ej, Jens skal ikke hoppe på det. Det gjorde han ikke. Han har ramt ud. Han har ramt ud igen. Han er nok med flyet, du var ikke engang med skuddene, det var simpelthen af vingen. Det er finish, jeg ham. Okay. Må han lade være den bitch. Sådan. Og den der. Nej, du skal ikke. Lad nu være med det der. Åh, den der. Er det ikke dunk et eller andet sted? Den gør det fandme igen. Jesper, blokerer den. Den blokerer. Godt. Sådan, du blokerer. Ja. Yeah. Det er teamwork, det der. Det er jo han er i busken, den ene. Ja, den ene nok. Wait, what? Er det AI, der læser mig, eller er det... Nej, det er what, jeg vil læse. Jeg tror måske... Har din teammate mere? Ja, det gør med. Kæft, han læser ham her. Ja. Mit fly, det har 30 HP. Han har ingen af de der IO gods. Ja, de er lort. Du skulle snakke her, Jesper. Hvad? Du skulle snakke, de spawner nu. Nå. Men der er tre fly. Ja. Nu kommer det værste. Parkering, det der køn. Jamen den er sådan halv ned i jorden, jeg ved ikke lige hvordan den fungerer, men det er lidt spændende. Eller lykke. Kompulerer det. Det var måske nej, lidt spændende. Åh nej. Fuck, han læser mig. Jeg blev nødt til at hoppe ud. Mit fly er stadig kudt dog. Okay. Det er køne der i luften nu. Ja. Jeg tror, om den ene, han... Jeg tog mig. Men har vi festen at komme ud af også. Okay. Jeg er splittet ind, tror jeg. Og jeg er slået fjul nu. Okay, lad... Ja, ingen minis. Kommer mere til. Smid det op. I had one job. Let's go. Så fandt køn. God højre. Ja. Læg en til. Nice. Du er stadig rundt med den her. Der er ikke der har rockets, hva'? Jesper, det gør du fandme ikke, det der. Der er ikke nogen, der har rockets, hva'? Nope. Nej. Og da jeg bare hørte den der dunk lyd. Det var et fuld skræmsel.
Godt. Dødt er det. Jamen, det er væk. Så bliver vi ikke i tvivl den anden gang. De spotter meget ud. Jeg kopper. Åh. Hvor er det med noget? Vi er på vej. Der er en. Hej. Ja. Det meste skulle være med branden. Jeg tror, han er alene om at pege. Ja, det er den sidste. Den sidste, den sidste. Han har en RPG. Du har lige peak eventuelt. Der er væg med den RPG der. Han tæller allerede nu. Send os. Han ramte 52. Oh. Sæt op ud i stormen. Ja. Han røg ikke langt, men han er tæt på, han er lige på kanten. Jeg sender Warriors. Det bliver vi glade for det her. Sådan. Det var lidt bedre den her gang. Jeg tror ikke, jeg tætter os tilbage. Nej, det der det passer overhovedet ikke til mit skin, men altså. Det skal der på sig. En mission. Ja, på det. Der er ikke så stedet, der er pumps. Hvor meget ens guld der vil gå til at opgradere til big pumps. Finder os ikke i det. Ej, kønne. Vi laver lige børn her. Så. Ej, jeg kommer til at gå ud. Ja, det gør jeg også. Det var nødt til. Og der. Skal I se nogle rigtig flotte tricks? Hvis man er rigtig god pilot, ikke, så kan man flyve herned. Der er et jer hernede! Nå. Jeg har ikke lige våben, men det slår det regner med. Ikke noget mat. Vi skal komme der. Cracked. Ja, jeg rammer 5. Han har ramt 20 ved. Kom. Nej. Han tog en kunde. Ja, men det er ikke min skyld at dø lige der jo. Ej, det er 2 HP. Men jeg fik sådan, i adventsgave, der fik jeg sådan en pose fyldt med chokolade og slik og alt muligt. Fucking lækker. Jeg havde lige nogle Ferrero Rocher. Hvor mange kan du have i munden på samme tid? Jeg er ikke Jim Lyngvild, så det er så mange. Hvad? Jim Lyngvild? Og det kan den blive slet ikke. Vi kommer rundt der med aftenshow, eller fandt du har bare proffer dem der ind i munden. Idiot. Hvordan er alle hernede? Vi løber op. Ja. Jeg flyver bare mod en anden tank. Det er godt. Det hele andet squad, det kunne jeg lagt til noget andet om. Det er vi glade for. Se det der. Jeg kan godt se det, vi kan bevæge sig. Det er vildt stressende. Han er blevet igen. Han er ramt 60 hvid. Det var måske lidt småfarligt i gang her. Jeg er bare døde ned. Jeg er døde her. Ej. Jamen, jeg blev fanget af noget. Så kan du lige spise imens. Jeg er i gang. Godt. Nu skal jeg også tage skønne nok. Nej, du får kun sniper, Simon. Jamen, jeg kan lige så godt lade være med at åbne dem. Jo. Øst, måske inden de får lov til det. Oh, what? Åh, nej. Hvor er jeg træt af den. Shake. Ej, dårlig timing. Jeg har haft en charge, og den er ikke skadet 79. Nej. Det er mig, Splinten. Sang dog på. Ja. Bare ved at have det der musik. Ja. Godt, der er sådan en, der er lidt mere upbeat end den der. Nå, godt der er den der. Nej, det er ikke sådan. Det er godt, det er også noget at sige. Ja, det er den eneste, jeg kan. Den er også god. Den er nemlig også god. Se. Hvordan er den der? Han vil bare tage under det sige. Mit fly. Der er to, der satte sig på mit fly, og de kan ikke pikke ekstra. I kan gå hjem. Skal I? De hopper væk to af. Let's go. Vi kan angribe dem. Skal vi bare vende os om bare nakke dem? De har max en kiste. jeg har infiltreret dem. Der er to på mit fly. Som er... Den ene er 10 HP den ene. Knocket en. Nice. Og så er der to på Kønnes fly. Ja. De kan ikke gøre om noget. Er det dem, der flyver? Ja, det er det. Jeg ved ikke, om der er flere dernede på dem.
Han tager det ikke med en. Skal jeg bare nakkede, eller? Hvad er det, det lugter af? 30! Ej, nej. Nice. Åh. Oh. Jeg elsker laser folk i flyene. Oh, der er måske en, der kommer ned. Når jeg står sikker. Nej. Jeg finisher den ene, sådan der. Han sidder bare inde under trappen. Han er cracked. Lemgamers.dk. Jeg skal lige med. Jeg skal også lige have den. Der er ikke andet. Der er kun én tilbage. Der er sådan der. Nej. Hehe. Høj, sat på. Ja da. Ej. Der er en dame. Jeg er lige i gang med at have sagt, det er meget vigtigt. Kønner du med ned og have den dame her? Det vil jeg gerne. Oi, du ramte. Sådan. Get snipe. Oh, ramt 30. Eller 30. Han er bare 90. Sådan, de er døde. Oh, fuck. Okay, Nej. Ja, vores lykkelytte dør også snart, Jesper. Det har 50 HP. 30. Ja, jeg har gået der. Oh, jeg knockede ham! Oh, hvor han anden? Der. Ja, det dør også der. Vi lander på ham. Ja, ned på ham. Han fik kumis. Næen står oppe og sprayer. Vil jeg tage en fod? Nok. Nice. Den anden sidder oppe, han kommer ned. Ram 100. Nice. Vi fik den. Og sniper på flyet, du spammer med flyet. Ting. Wait! Nå, så skader det ikke. Okay. Fuck. Good are you? Det er selvfølgelig uheldigt, det er det der. Oh my god. Cool. Nice. Vi har ikke nogen fly. Der tager en fly. That fly! Lol. Jeg har også bare crashet, så det er sådan lidt pranks. Kæmpe easy pranks, easy life. Jeg har et big shield ind af. Oh, kom her, hej. Kom her. Du skal lige med ned, jeg hedder Grief der med. Wait, der er en hej dernede i forvejen. Der er en, der er en, han nakkede en, ja. Åh nej. Åh, oh, ja, jeg kan ikke komme op med den her. Ej, hvor træk, jeg gider ikke. Oh. Oh, han vil gerne ud i zonen, dog. Har du sidder der med at dræbe mig, altså. Hallo. Bitch. Oh, kan du bounce op? Dumme hej. Så må de være herude. De sidder sikkert herude med en stormscout. Han sidder bare lige. Oh. Nej, nej, nej. Jeg har ramt ham! Det er hej Julie. Hey Julie. Her og bliver nu fisket, mate. Kan lige det tage der. Åh, oh, du er tæt på. Nej. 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 Men du røver højere op, hvis jeg går højere op, Inge. Ingen idé. Ja. Vi kan prøve at shockwave op. Jeg er reddet. Okay. Så stille. Okay. Åh, oh, slap af. Dernede. Du chokker ind ingen af det. Oh. Jeg har ikke flere. Kan du lade være med det der, så prøv at hun betray mig. Bitch. Det er altid sjældent, man møder dem. Jeg skal lige have den her boom der. Der er 4 uses i. Jeg har ikke, masser, der kommer op i en. Ja, jeg har masser af masser. Masser. Hold on. Kom her. I lægger lige derude, hvad hedder det? Shockwaves. Jeg healer hende lige lidt. Jeg ved ikke, om det healer, men jeg har ingen idé om det. Hvad er det? Wait. Ja, hvad så? Bye bye, Julie. Jeg tror ikke, at hun opdagede mig, da jeg sned mig helt om bag hende. Men hun fik et chok. Ej, det var ikke lige et episk flyvind, det der, men... Ej, det var det sgu ikke. Havde de hovedstormskavlen? Det fandt jeg aldrig ud af. Det tror jeg ikke.
Vi har bare givet det så rigtigt til zone wirehead.